dato den her video i dag. Jeg skal åbne mine Nata julekalender. Jeg vil lige høre det hele væltet. Okay. Den er meget pæn. Den er meget sådan flot, ikke? Med det der sådan guld og sådan. Jeg lægger lidt sådan her. Jeg har allerede åbnet den første. Den her venter. Så. Okay, jeg stiller lige her, så jeg kan komme med. Det er den 9. i dag. Jeg fjerner en bamser, det står i vejen. Kæmpe bamser. Sådan der. Så det her det er min julekalender, og det er været den i går. Det er den 9. i dag. Okay, så sådan, hvor er den anden? Jeg skal lige lade den anden. Der fandt den. Det er den her. Lige der sidder sig. Jeg ved ikke engang, om I kan se den. Den tog den. Jeg er meget dårlig til at filme, det ved jeg godt. Ej, nu skal jeg lige lægge den op. Jeg gør det hele, så 2 sekunder. Nu er jeg tilbage. Og det var sådan meget lille. Sådan. Nu er den anden på. Det er fordi sådan. Jeg kommer nok til at snakke om det. Det er fordi sådan. Hvad er det her? Jeg kan ikke helt læse det, men jeg venter til mine forældre kommer hjem. Sådan, jeg tror, det er sådan en vandcreme. Jeg har lyst til at sprøjte med, men jeg ved seriøst ikke, hvad jeg gør, når jeg kan ikke tåle sådan et rigtig at sprøjte. Jeg tror, den er meget god, sådan meget sådan pæn. Og den er formatet, og formatet så godt. Her er det bestemt. Det var den anden. Nå, men altså sådan, grunden til, at jeg egentlig sådan mangler at åbne alle dem her, det er ikke bare sådan, fordi jeg var doven eller sådan. Det er fordi, jeg var hjemme hos min mor i nat. Så ja, I kan lige hurtigt regne ud, fordi jeg var herhjemme den første. Og jeg er kommet hjem i dag, hvor det er den 9. Så kan I lige hurtigt regne ud, hvor mange dage jeg er hos min mor, og hvor mange dage mere hos min far. Så det var en anden. Det er den tredje. Ja, den er stor. Jeg vil med at tage af mig. Jeg havde faktisk til den her opsæt. Ej, jeg kan mærke sådan et eller andet lige op til det lille ting. Den er meget fint. Okay, så er det så spændende, hvad det bliver. Ja, den er sådan noget. Ej, for helvede. Jeg har fået præcis samme en, jeg lavede her. Nå, det er blevet en ny maskara. Ej, jeg skal lige se det, for jeg har beviser på, at jeg vil gå her. Jeg er faktisk vildt. Jeg er ikke allerede en julesang fjernelsen. Nå, jeg kan også lige få lov til at se, hvad jeg fik i den første. Det er den her. Nå, men sådan, jeg kan ikke lige finde den lige nu. Men sådan, ja, jeg finder den lige om lidt, ikke? Sådan, det magter jeg ikke det nu, men sådan, jeg synes, jeg har den samme. Hej, ni! Fordi jeg, sådan, når jeg har mascara, så holder det i 5 år. Nå, men det var hvad? Det var den 3. Nu følger jeg den forkerte nu, som jeg faktisk ikke gør. Det var den 3. 3. Jeg har tid til den 4. Nu er jeg bare begyndt at sætte det dernede, fordi det magter faktisk. Så der, jeg har fundet. Det er også en stor pakke. Den rykker sig faktisk ikke så meget. Og min kat har fundet nogle snore. Jeg gider ikke gøre noget ved det lige nu. Men altså, jeg ved det ikke. Den 4. Den stiger faktisk ikke så meget. Det er faktisk ikke. Sådan noget jeg elsker. Jeg tror det er en ansigtsmaske. Ja, ikke? Det er den ansigtsmaske. Sådan her ud og sådan. Den gør et eller andet sådan. Jeg ved ikke hvad. Sådan, jeg har ikke undersøgt hvad der er i den, fordi sådan det er lidt sjovt. Jeg ved ikke, der køber til mig. Sådan, jeg har ikke undersøgt det. Vi ved hvad der er i den. Sådan, de har allerede afsløret det hele. Jeg ved bare ikke hvad for en data i. Det var en hvad? 4. 2. Så har jeg taget. 1, 2, 3. Jeg kom ned 3. 1, 2. Ja, så er jeg nået til den
5. Det har også. Det er sådan en sød lille pakke. Sådan meget cute. Spændende her. Hvad er det? Jeg ved seriøst ikke, hvad noget det her er. Jo, jeg ved, det her det er en antismask, og jeg ved, det her det er en mascara. Og jeg ved, det her det er en fugtighedscreme, men hvad fuck er det her? Skriv det til mig, hvis der er nogen af jer, der ved det sådan. Jo, jeg føler, det sådan godt kunne være sådan en ansigtsmaske, men selv lavet sådan. Meget sådan pæn. Okay, det er bare det, jeg tænker på, det er pæn. Nej. En katpræg kunne lige komme ind og lage en ledning. Det var den 5. Så er det tid til den 6. What? Der. Den er stor. Lad være med at tage af. Så er den 7. Jeg har ikke lige afstedet. Den der. Eller er det 9? Ej, det giver mig faktisk lidt stress. Nå, sådan. Nå, forskellige størrelse, det er den memle. Memle, ja. Det var en memle. Den memle. Jeg tror, det er omkring. Jeg tager det i mig igen. Jeg ved godt, det er. Det ligner bare lidt, sådan tager her. Nej, sådan, nu får jeg høre fra, så man kan fordi det der håndcreme. Nej, ja. Du ved godt, at du er der. Du ved det godt. Du ved det godt. Hvad er det her? Jeg har bare det for noget. Jeg skal lige skinne. Nej, okay. Jeg har rigtig sikkert. Så det var den 6. Og hvis ikke, så er jeg bare puttet om på lige også 6. Det skal ikke lige vente den her. Okay. 7. Den er lyserød. Det er en af de mindre pakker, men jeg kan se ikke. Jeg tror, det er noget til læberne. Nej. Du skal ikke lige gå oven på den. Jeg lukker den lige sådan her. Hvad er det? Jeg kan se det, hvis jeg lukker den. Så jeg kan åbne den. Jeg tror, det er en læbemad. Det er det. Og nu står faktisk færdigt. Den læbemad, det skal jeg på. Ikke nu, det er sådan, jeg må bruge den en anden 5. Eller kommer hjem. Nej, ja. Men du må ikke gå derop på. Jeg skal nej, jeg kan lige se den som øre. Godt, ja. Hvem er det? Nej. Hun har lige fundet ud af, at man godt kan se sig selv. Hun er stadig en kilde. Til jer, der vil vide det. Det var bare den 7. Så er det tid til 6. Nu har Naja lagt sig. Må jeg godt lige få lov til at lægge den der? Ja, det er man halvtukket. Det var en 7. Og det er sådan en 6. Og det. Det er den her. Men hun får også meget stiv. Ja, hvem er det, Naja? Jeg tror, det er angreb på min telefon. Ej, nu gider jeg ikke åbne den sådan. Nej, ja, vil du ikke have noget med? Jeg fik bare lidt stress med det. Så vil jeg se Naja. Nå, men jeg er nødt til den. Og det tror jeg så lidt med. Ej, det er faktisk pænt. Åh, røv lige med Naja.
Helt der kysning. Jeg synes, den der er faktisk min ønskesky. Og jeg tror faktisk, en af dem, der kan tænke sig at købe den til mig. Sådan. Ja, nu er det lidt ærgerligt. For den, jeg kan ikke se, hvem den er. Så. Jeg kender ikke det. Det var den 8. og det er en 9. idé. Ja, nu kommer jeg lige til at åbne både og sådan oveni. Så sådan. Det er lige meget med hytter. Det er en af de store. Ja. Det vil jeg tage af mig. Det giver mig lidt stress. Men ikke kan finde noget op. Ja, den huserer også meget. Det lyder faktisk hellere være de små pakker, fordi det her det er meget sådan pladsen i. Okay, jeg har mange ting, jeg har mærket. Men sådan, jeg har aldrig set den her. Det her mærke har jeg virkelig meget fra. Sådan. Jeg har aldrig set den her før. Jeg ved det ikke helt. Ja, men sådan, ja. Det var det. Sådan, det var den ene. Og de var 2 meget. 11 minutter. Okay, plus en lille tandkat. Plus 2 kat. Det var alt for den her gang. Vi ses i morgen.